Johnny, du har lige været med til at tage første spadestik til et nyt byggeri herude ved Teglværket. Hvorfor går det faglige hus ind i byggeriprojekter? Vi har en forpligtelse til at sørge for, at vores medlemmers penge de kommer til at arbejde på en fornuftig måde. Vi har også en beslutning i det faglige hus om, at vi skal have en egen kapital på ca. 100 millioner til imødegå, hvis der er nogle problemer i forbindelse med konflikter og andre ting. Det vil så sige, at hvis der er, at vi har nogle medlemmer, der skal ud og strække, så har vi en egen kapital på 100 millioner, vi kan gå ind og hjælpe dem med. Og derfor er det nærliggende, vi ligesom putter i byggerier, så vi får en god forretning af vores penge. Hvad er så næste projekt? Jamen næste projekt, det er, at vi netop lige her nu, ud over Teglværksgrunden, som vi er i gang med nu fra i dag af, har jo købt naboejendommen herovre i Ringen 1, hvor vi også skal i gang med nogle projekter med nogle, der allerede nu har givet udtryk for, at de kunne være interesseret i at være sammen med os omkring nogle byggerier.